Velkommen til Børnekast. Vi er Laura og Marte. Dagens episode handler om dronning Margrethe. Dronning Margrethe har været vores dronning i 52 år, og nu stopper hun som dronning. Jeg synes også, det er rigtig vildt. Hun startede som en 31-årig, da hendes far dør, og hendes søn, kronprins Frederik, startede som 55-årig. Der er mange år i forskel. Ja. Hvordan har du det med, at dronningen stopper? Det kommer nok til at være ret anderledes, og mønterne de bliver jo nok også lavet om, så den nye konge kommer på. Men jeg synes, det er en god beslutning, at dronningen stopper nu, i stedet for at hun stopper, når hun dør. Ja. Hvordan har du det med, at dronningen stopper? Jeg har det sådan på samme måde også. Det bliver mærkeligt at sige kong Frederik i stedet for dronning Margrethe. Ja. Og det bliver jo også lidt anderledes, når vi både har en dronning og konge, fordi kronprinsesse Mary, hun bliver til dronning. Ja. Nu har vi lige nogle facts om dronningen. Hvor gammel er dronningen egentlig? 83 år. Hvor mange børn har dronningen? Hun har 2 børn. Men nu hvor vi snakker om hendes børn, tror du så, at den nye konge Frederik får til at få travlt eller noget, for eksempel Royal Run? Tror du, han kommer med til det? Eller? Altså, han får jo nok, eller han skal nok til sådan nogle møder og ud at rejse og sådan noget, men jeg tror, at der godt kan blive plads til Royal Run også. Ja, jeg tror også, i starten så bliver det lidt stille og roligt, og så bliver det jo så større og større. Ja, så verden kommer til at blive det sådan stille og roligt. Og han kommer til at rejse i mange lande og sådan noget. Ja. Ja. Nu når vi taler om dronningens børn, synes du så, det er synd for prins Joachim, at han ikke er blevet konge? Altså, han kommer jo aldrig til at blive konge, men altså, han har jo familie og venner og alt muligt, han kan være sammen med og sådan noget. Ja, det er jo også en stor ære bare at være prins i det hele taget. Ja, også at man kan sige, hvem er din mor? Når man er dronning Margrethe, det er en meget stor ære. Ja. Og han er vokset op med alle de kongefamilier, og har sikkert mødt mange andre personer, da han også var lille og sådan noget. Ja. Nå, men tilbage til kronprins Frederik. Glæder du dig egentlig til, at vi får ham som konge nu, eller? Altså, jeg vil nok sige, at jeg glæder mig, men jeg synes også, det bliver jo nok anderledes bare sådan at sige farvel til dronning Margrethe. Men ja, jeg glæder mig. Ja, det er samme her også, at nu kommer det ikke til at være hende mere, sådan næsten aldrig nogensinde, tror jeg. Så nu kommer det til at blive vores nye konge, og han kommer til at være det, indtil han enten træder tilbage, eller at han dør. Ja. Ja, det er også en lidt sørgelig dag der. Ja. Det er den dag, hvor hun stopper som dronning. Ja, men jeg glæder mig på en måde også lidt, fordi så skal der jo også noget nyt. Så kommer der noget anderledes og alt muligt. Ja. Han har jo sikkert stået i mange år og tænkt på, hvad han ville gøre, da han skulle blive konge og sådan noget. Ja. Og så hans barn, han skal blive kronprins Christian. Ja. Ja. Ja, det bliver jo også anderledes for ham så, at han så skal blive kronprins. Ja. Ja, men så vil vi bare sige tak for i dag. Martha, vi er ikke helt færdige. Jeg skal lige høre, om du skal ind og se kronprins Frederik blive konge. Det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg tror, jeg skal se det i fjernsynet. Jeg ved ikke, hvad med dig?
Jeg ved det heller ikke helt, men hvis jeg ikke kommer derind, så skal jeg jo nok se det i fjernsynet. Ja, og nu slutter vi af med en kongelig joke. Hvad sagde dronningen, da hun gik ind i bussen? Det ved jeg ikke. Hun sagde af. Den var sjov. Nå. Du har lyttet til Børnecast fra Klub Kastellet. Tusind tak for i dag. Og Ha' en god dag.